Herning Blue Fox vandt i weekenden Metal Cup og kom til Frederikshavn, og skulle vise hvorfor. Indledningsvis går det dog ikke godt for Herning Gensrene. Frederikshavnerne kommer foran på et fint gennemspillet angreb. Her er det Alexi Halme, der driver igennem og lægger den der puk ind bag Matt Caruso. 1-0 til hjemmeholdet, og 14 minutter senere, så skal Mathias Bau altså vise, hvorfor han blev den her pokalfighter for andet år i træk. Her ligger Mathias Bau altså pukken sikkert ind bag til DSG Landski og udligner for Herning. Herning kommer også på 2-1, og det mål det kan vi desværre ikke vise, for vi havde tekniske problemer i situationen. I tredje periode, der skal Frederikshavnerne satse alt, så tager man til DSG Landski ud. Og det betyder altså, at der bliver en mulighed for Herning til at få lukket i åben mål. Det er Filmer Renato, Metalligans topscorer, der ligger skiven ind til 3-1. Og så rejser Herning altså fra Frederikshavn med en sikker sejr på 3-1.